Vi skal nu se på differentiation af sammensatte funktioner. En sammensat funktion er en funktion af typen g af x lige med f af g af x. F af x kalder vi for den udvendige funktion, og g af x for den indvendige funktion, fordi f af x virker på g af x. Det kunne for eksempel være en funktion som kvadratroden af x i anden plus 1. Den kan jeg splitte op i en indvendig funktion, g af x, som hedder x i anden plus 1, og så en udvendig funktion, f af x, der hedder kvadratrod x. Fordi laver jeg så den sammensatte funktion f af g af x, altså jeg tager g af x og indsætter på x's plads i f af x, så får jeg netop min h af x. Så her har jeg funktionen f af g af x. Sådan der. Og opgaven er nu at finde ud af, hvordan pokker differentierer vi sådan en funktion. Det er ikke et produkt, det er ikke en kvotient, vi kan ikke bruge nogen af de regneregler, vi kender, men dog kan vi alligevel differentiere både f og g. Og reglen, den siger, at hvis jeg laver f bolle g af x, og den vil jeg gerne differentiere, så skal jeg differentiere den udvendige funktion, tage den på den indvendige funktions plads, og gange med den indvendige funktion differentieret. I praksis ser det så sådan ud, at h mærke af x bliver lige med den udvendige funktion. Det er den udvendige funktion differentieret, det vil sige, at jeg skal finde f mærke af x, men f mærke, det er jo 1 over 2 gange kvadratroden af x, men i stedet for x skal jeg skrive g af x, så det er x i anden plus 1. Og så skal jeg gange med den indvendige funktion differentieret, det vil sige g mærke, jeg skal differentiere g, det er 2x, så det ganger jeg med. To tallene går ud med hinanden, så der står x divideret med kvadratroden af x i anden plus 1. Så altså reglen for differentiation af sammensatte funktioner står